Men det der sker, når jeg gør det her, før der snakkede energi til at lave blå. Så derfor så er det sindssygt svært at lave det. Og det er sådan, at brænde rigtig, rigtig fint. Altså det her, det er sådan set præcis det samme, som du ser stjernekanter. Der er lidt krudt i også. Wow. Ja, det var sådan lidt klart. Ja, igen, wush, lad os sige så. Er I klar?